Velkommen tilbage til børneklinikken her i Tolbegade. I sidste video der talte vi omkring favoritsæde, og der lovede jeg, at jeg vil give jer en hjemmeøvelse. Den skal vi se på i dag. Vi starter med at have baby på ryggen. Så triller vi baby om på siden, og fanger babys opmærksomhed med enten legetøj eller vores ansigt. Når vi har deres kontakt, drejer vi babyen tilbage på ryggen, sådan at baby beholder sin rotation til højre. Derefter gør vi det samme til den modsatte side. Man laver øvelsen 3-4 gange på hver side. Det er en rigtig god øvelse til at udbedre favoritsæde. Prøv det. Den her hjemmeøvelse, den laver man 3-5 gange om dagen. Man skal ikke være bekymret for, at man gør det for meget. Hvis ikke jeres barns favoritsæde er udbedret efter en uge, hvor I har lavet den øvelse her, så vil jeg anbefale jer at kontakte klinikken. Så er der sikkert brug for lidt mere hjælp, end det I selv kan klare. Tak fordi I så med.